Alright, velkommen til endnu en episode af Det kommer an på. Du lytter til din vært, Morten NP, og endnu en gang, og for anden uge i træk, har jeg en gæst med mig, og sidder her i hjørnet af Norse Performance, som er det træningscenter, jeg personligt træner i. Sidst havde vi min kollega Emil Ryberg med på podcasten, og i dag har vi en anden kollega og tidligere klient med. For salen af. Oliver Kjeldgaard. Tak for at være med. Selvfølgelig. For velkommen fanden. Til. Jo tak, jo tak. Og nu siger jeg kollega, det er jo ikke fordi du er hernede nej, til daglig. Nej, jeg bruger ikke meget tid hernede. Men du laver online coaching hovedsageligt, ja. Ved siden af. Og har også en plan om i år at få lidt fysiske klienter. Det er præcis, også. Det er præcis. Udover at være online coach på den gode måde, der har du også det her tøjmærke, som jeg sidder i en crewneck for, Naturlig yes, Atlet. Præcis. Hvad er det for noget? Det er et tøjmærke, jeg startede med min gode ven Anton, også klient under mig lige nu, som vi startede tilbage i lockdown, den første lockdown, i marts 2020, må det have. Hold kæft, det er lang tid. Da vi trænede sammen, og så tænkte vi lidt sådan, hey, der mangler lidt et tøjmærke for, der er meget specifikt for Naturlige Atleter. Jeg tænkte, hvorfor starter vi ikke det? Cut til vi lavede et par shorts, det var det første produkt, vi lavede. Vores andre produkt, en crewneck. Og nu står vi og har en masse sjove udfordringer foran os lige nu. Ja. Som bare er pisse sjovt og super fedt. At man kan se, at han virksomhed sammen med en anden, kontra min egen, hvor jeg er alene. Så det var lidt sådan et produkt, vi havde lyst til at starte sammen. Inden for en niche, vi begge to er ret glade for. Mm. Han træner også naturligt, sammen gør jeg. Så tænkte vi bare, at det var sjovt at kunne lave noget sammen. Ja. Så det er den tanke, der bag det. Jeg har lige prøvet et sample af noget andet. Er det noget, der skal siges, hvad det er, eller er det en hemmelighed lidt endnu? Jeg tror lidt en hemmelighed nu, men det er mest alt, fordi som vi snakkede om, økonomisk ikke så godt lige nu, så det bliver skubbet lidt. Fint. Så det er det, jeg kan sige for nu. Lad mig sige sådan her, at det stykke tøj, jeg prøvede, sad upåklageligt. Ja. Og når du har sikret dig, at den sample, den er, som den skal være, så sender du bare lige den large min vej. Jamen, det skal jeg nok. Så er vi all good. lad mig sige sådan, gå lige ind og køb noget Naturlig Atlet, fordi I har lyst til, at det produkt her, det skal komme ud. Så smut ind, der er et link i beskrivelsen ind til Naturlig Atlet, og gå ind og snak både hoodie og shortsene. Der er jo en del på TikTok, der faktisk har spurgt, hvor mine shorts er fra. Ja. Okay. En del. Ja, måske en håndfuld, fem stykker eller sådan noget. Men det er alligevel stadig noget. Folk har lagt mærke til. I går så en bare af et par sorte eller præcis, grå shorts, så synes jeg, det er rimelig, rimelig godt klaret. Det store ben, tror jeg. Ja. Så som I kan høre, så kommer der en ind af døren nu, og det er jo fordi, vi sidder i Norge, og der kommer altså folk ind og ud. Det vi kigger på her, det er den tidligere Danmarksmester i styrkeløft, Benjamin. Hvis I har fulgt med på YouTube, så ved I godt, hvem Benjamin er, men man skal være en god følger for at vide det. Ja. Så, præmissen. Er der noget, vi skal huske at fortælle om, inden vi går videre til dagens emne? Nej, det er sgu meget lækkert. Nej. Det er super godt. Godt. Jamen, præmissen for podcasten her er jo sådan set lidt et Q&A-show. Mm. Og når jeg får gæster med, så hvis de selv har et eller andet på hjertet, de gerne vil dele, jamen, så skal jeg nok hive et eller andet frem for en af mine daglige spørgerunder, når jeg kører ind på Instagram. Men Oliver har selvfølgelig fået muligheden for at tage podcasten lidt den retning, han vil, og han har et rigtig godt emne med til os i dag. Vil du forklare lidt om, hvad det er? Ja, selvfølgelig. Jeg havde lidt nogle, jeg har gået med nogle tanker, siden du inviterede mig, sådan om der var noget, jeg havde lyst til at snakke om. Og noget, der har været bare på mit hoved for tiden, og det skal lige sige, grunden til, at jeg tager det her emne op, er fordi jeg hovedsageligt arbejder med unge fyre, der gerne vil være store, stærke, BB'er, styrkeløfter, sådan noget. I aldersgruppen 18-26, det er sådan min niche, man kan sige, jeg arbejder med, det er det, min klienter er. Og inden for den, man kan sige, målgruppe, er der rigtig mange tanker og problematikker, som jeg ikke synes får så meget fokus, og som jeg gerne vil sætte fokus på, fordi det er noget, jeg selv har været igennem. Men sådan noget med perfektionisme og forventningsbestemmen, sådan generelt i forhold til træning og kost og hvor meget det bør fylde og sådan nogle ting, synes jeg er rigtig vigtigt at få snakket med i hvert fald unge mennesker om, unge fyre, så det ikke overtager, man kan sige, hele deres liv, og det bliver det eneste, der så at sige, eller noget, der begrænser dem i forhold til, man kan sige, ja, generelt livet. Ja. Så det er noget, jeg har snakket til check-ins og sådan noget, rigtig meget om. Men ja, det er egentlig bare, fordi jeg selv
kunne have brugt det, der var den alder. Ikke, jeg er stadig i den alder, jeg er 23. Ja. Men der var, man kan sige, 16-18-agtigt. Hvis jeg havde fået en eller anden, der havde snakket rigtig meget med mig om sådan, hey, lad være med at sætte hele, man kan sige, dit liv op omkring, at det kun skal være træning, det kun skal være kost. Mm. Husk, at der må godt være plads til andet. Du behøver ikke, at alle dine træninger er perfekte. Spis efter dine makroer hver dag. Fordi det kan gå hen og fylde rigtig meget, og generelt gøre træning og kost og noget, som de fleste, i hvert fald hvis man går meget op i det, synes er en hyggelig ting og en sjov ting, at gøre til en øveoplevelse, i stedet for noget, der fylder som en positiv ting af hverdagen. Klart. Hvornår kan det gå hen og blive en øveting? Hvis man ikke er forventningsbestemt ordentligt, vil jeg sige. Så hvis man står i en situation, hvor man tænker, at hver eneste træning skal være perfekt. Man skal ramme sin makro hver dag. Man sætter urealistiske mål for sig selv. Fordi så er det kun et spørgsmål om tid, før det begynder at gå dårligt. Altså, jeg har selv været der. Og er der nok lidt stadig selv, tror jeg. Fordi det stadig lidt sidder i mig. Men har man for eksempel en træning, hvor man ikke laver lige så meget progression, som man regnede eller gerne ville, men stadig lavet progression, det er bare et tilfælde, ikke? Jo. Så kan man godt se det som en øveoplevelse, fordi man ikke lavede den progression, man regnede med. Ja. Og det alene er jo sådan objektivt set en så at sige, en negativ måde at se på sin træning på, fordi man stadig bevæger sig fremad, men fordi man ikke er forventningsbestemt realistisk, så er det en øveoplevelse. Klart. Kan man sige. Jeg tror, det stammer, mange af de her ting stammer som oftest fra sociale medier. Yes, 100%. Sammenligningen med sig selv, men også den viden, der bliver givet. For at folk skal lytte med, skal det også altid være hemmeligheden til større biceps, eller hemmeligheden til, at du stagnerer, eller det ene og det andet. Og i forbindelse med podcastens navn her, så vil det altid komme an på. Ja, det er præcis. Altså, og det, jeg tror, at når man især er meget, meget ny til styrketræning, så søger man lidt hemmeligheden. Ja, hvor at, hvis vi spoler tilbage til episode 1 af sæson 2 her med podcast, hvor jeg snakker omkring målsætning og nytårsforsæt, jamen, så handler det om det her med at sætte urealistiske mål og have urealistiske forventninger til sig selv, men også være ekstrem, hvad kan man sige, ny i det, og ikke vide præcis ved, hvad er det, der rent faktisk giver noget. Ja. Kan du følge mig? Ja, 100%. Altså, man søger den der hemmelighed, hvor at den største hemmelighed, der er derude, er også det mest kedelige oplysning, men det er, at consistency er nøglen. Det er hemmeligheden. Grunden til, faktorer, der ikke er så spændende. Præcis. Det er altså, en faktor, der ikke er særlig. Den er ikke særlig sexet. Nej, præcis. Så den sælger ikke så godt. Nej. Men det er noget af det, jeg lægger stor vægt på i den episode, er, at consistency er ligesom, man siger, roden til alt ondt. Det her, det er roden til alt godt, ja, basically. Hvis du gør noget godt, consistently, vel og mærke. Ikke? Så jeg tror, man ofte som ung gut bliver meget utålmodig, især fordi man sammenligner sig med andre. Jamen, det er lige det. Altså også fordi, jeg synes, der virkelig har været et boom i meget unge fyre, der er meget store. Og hvor man, når man har været i game noget tid, som vi begge to har, så det er meget nemt at se, hvornår noget er vinkler og lys, hvor man tænker sådan, okay, super urealistisk for alle andre 16-18-årige, fordi de ikke har et rigtig godt kamera, et rigtig godt lys og en fotograf, der også har rigtig flotte billeder af dem. Og så tror jeg, det er så at sige, det er sådan, nå, men det er jo standarden. Ja. Det er sådan, sådan burde jeg se ud nu, jeg træner også, så videre. Men det er bare så urealistisk. Så igen, hvis man så får en urealistisk billede af, hvordan man skal se ud, eller hvordan man bør træne osv., så bliver hele ideen om at træne bare ikke særlig sjov mere. Mm. Og det er noget, hvad er lort, må jeg godt bande? Ja, det må du gøre. Bande alt det, du er. Den er fucking pis for unge mennesker, fordi de er så, man kan sige, tilbøjelige til at tro på det. Klart. Fordi igen, de er nye i det. Jeg tror, at hvis man sidder derude som ny til træning, og tænker på, hvordan undgår jeg det her? Så sådan, jeg tænkte sjov nok på det i går eller i forår, sådan det her med lyset, generne. Ja. Oliver er også, du ser også meget større ud, når du smider tøjet, end du gør i tøj. Altså sådan, så det er sådan, vi har alle sammen gået i folkeskole. Jeg går ud fra dem derude, alle sammen har gået i folkeskole. Der er dem der fatter det at gå i folkeskole. Ja. De får gode karakterer, de er gode i skolen, og så er der dem, der bare ikke er gode, og så er der dem alle midt imellem. Mm. Og sådan er det altså også i styrketræning. Der er dem, der er super gode, dem, der responderer super, super godt på styrketræning, og dem, der bare responderer skrald. Ja, og så er der alle os imellem, som følges lidt ad. Mm. Og
man skal virkelig prøve at lade være med at samle. Det gør man jo også i folkeskolen, sammenligner sig med den dygtigste i klassen, ja. Ikke? Og tænker, åh, jeg er ikke lige så meget værd som ham eller hende, fordi de kan jo bare få straight A's med det samme. Mm. Hvor det er sådan, det er det samme her i, i styrketræning, du kan ikke sammenligne dig med den, der har vundet lotteriet i genetik. Nej, men det er præcis. Du bliver nødt til at sammenligne dig med dig selv, og hvad du har tid og overskud til at lægge i det, og hvor meget ved du, og du ved, alle de her ting her. Sådan, men nogle gange skal tingene lige sættes perspektiv og sammenlignes med noget, vi alle kender. Mm. Og styrketræning er fuldstændig samme i forhold til genetikken. Der er nogen, der lærer super nemt i skolen, og der er nogen, der tager super nemt muskelmasse på. 100%. Piger og drenge. Ja, altså det er slet ikke kønsbestemt overhovedet jo. Altså, nu arbejder jeg kun med unge fyre, stort set, så det er derfor, man kan sige, at jeg tager den lidt, men det er det samme på den anden side. Nok også værre, på en eller anden måde. På nogle punkter i hvert fald. Hvordan som ung fyr, der endda er lidt yngre end din, hvad kan man sige, målgruppe, de her 18-26, men mange begynder jo før det. Ja. Hvordan kommer man, det er lidt i forkøbet, det her med at sætte urealistiske mål og forventningsafstemme med sig selv. Og altså, hvordan i møde kommer man det så meget som muligt? Så godt som muligt? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, på sin vis, tror jeg noget, der er svært selv at finde. Jeg tror virkelig, det er noget, hvor man får det ind udefra. Jeg tror, det er meget svært for en 15-årig selv at skulle tænke så langt. At tænke sådan, ved du hvad? Situationen, jeg står i med alle andre, og de har selv med, det er ikke ægte. Som 15 år er det ikke rigtig noget, man tænker. Så jeg tror, hvis man... Og det er jo også lidt svært, fordi igen, man ved ikke, om man følger de rigtige, men hvis man følger de rigtige, der er åben omkring det, og faktisk fortæller folk, konsistens er det vigtigste, du bliver ikke kæmpestor på 6 måneder, it is what it is, du skal bare være konsistent og lægge over, man kan sige, arbejde det i mange år. Og det er bare sådan, det er. Altså, deal with it. Ja. Kan man få det ind så tidligt som muligt, så tror jeg, det vil hjælpe rigtig meget. Men jeg tror virkelig, det er svært selv at gøre det. Mm. Fordi man kan sige, specielt i den alder, er bare så imødekommende for sådan nogle ting. Klart. Jamen, jeg tror virkelig, det er svært. Altså, sætter mig selv i positionen, så tror jeg, at det... Fordi jeg selv var dengang, man kan sige, der var... Altså, nu følger jeg også de forkerte, på det tidspunkt i hvert fald, hvor jeg har virkelig kureret mit feed nu, og virkelig prøver bare at følge folk, der er ægte omkring ting, og ikke bare bullshitter folk, fordi det får ikke noget ud af. Og det samme prøver jeg at spille unge mennesker sådan, kurere dit feed, eller være med at følge folk, der ikke giver dig noget positivt med, eller bare bullshitter dig. Ja. Så der er ikke noget positivt i det. Jeg tror også helt sikkert, at det kommer ned til, hvem man følger. Fordi at jeg tror, at sociale medier har relativt stor indflydelse på den her problematik. Så jeg tror, at det her med at følge de rigtige, og måden, du ligesom skærer dem af på, tror jeg lidt er at tænke på, giver det her mig reel værdi? Mm. Helt klart. Har manden eller damen, som... Ej, der kører lige lidt John Bonner. Nej, hvad hedder han? John Halen, hvad hedder han? Det ved jeg ikke. God sang. Det er Brøndbys sang, de går ind til, så der er nok nogen derude, der ikke kan lide den. Nå. Har ham fyren, der prøver at lære mig noget, eller hende pigen, har de tøj på, eller har de ikke tøj på? Sådan, har de ikke tøj på, så er de nok mere bare ude efter likes og follows. Ja, helt klart. Har de tøj på, og er de stærke? Ser de må gerne se muskuløse ud, det er jo slet ikke det. Men du kan også godt se godt ud i en almindelig tanktop og en almindelig t-shirt. Altså sådan, brug din sunde fornuft, sådan virkelig prøv at være kritisk over for det, du ser. Ikke sådan, at du skal være overkritisk over for alt. Nej, fordi træning er heller ikke, altså, så kompliceret er det heller ikke. Det er det virkelig. Det kan, virkelig. Kan være meget, meget simpelt. Men der er aldrig, du må aldrig falde for den med, at det her er den eneste grund til, at du ikke ser fremgang. Lyt til mig. Ja. Altså, der er aldrig noget, der er sat på spidsen. Det kommer altid an på. Ja, lige præcis. Derfor er jeg lige snedet ind igen. Det er også lidt, det er lidt smart, ikke? Ja. Jeg tror lidt, det er også, jeg starter, når jeg laver Q&A's på Instagram. Jeg tror, jeg starter 8 ud af 10 svar, hvis det kommer an på. Altså, præcis. Fordi folk kan godt lide at stille spørgsmål, hvor de regner med at få et firkantet svar, men så får de ikke et firkantet svar. Det er sådan lidt... Ah, fuck. Ja. Altså, jeg gider ikke give et firkantet svar, fordi nej, det er ikke. Det er ikke enten eller. Nej, aldrig nogensinde. Altså, så det, alting er meget kontekstbaseret, men der er selvfølgelig nogle helt bestemte regler, der skal til. Hvis det er muskelforøgelse, altså hypertrofi, vi skal
træne relativt tæt på failure. Vi skal lave progressiv overload over tid. Vi skal sandsynligvis have inden for 10-20 sæt på ugenlig basis. Det vil være en god idé at træne hver muskelgruppe 2 gange om ugen. Det vil være en god idé at træne sted mellem 4-6 gange om ugen. Mm. Ha' minimum en rest day. Du skal have 1,6-2,6 gram protein per kilo kropsvægt, du vejer om dagen. Altså, du ved, de her ting, der bliver sagt igen og igen og igen og igen, the basics, de skal selvfølgelig være der, og så kan der være forskellige bicepsvariationer, der bliver vist, og som er gode i din biceps-træning, og ja, som er fint, du laver. Ja. Men det er bare sekundet, folk siger sådan, det er fordi, du ikke spiser 2,5 gram protein per kilo kropsvægt, og du ikke får resultater. Så er det sådan lidt, det er ikke en skid med det, jeg gør. Nej, præcis. Det er fordi, at du træner i 3 uger, så holder du 3 ugers pause. Ja, altså, præcis. Vitterligt. Ja. Prøv de her ting, jeg lige ramsede op. Prøv at være konsistent med dem i et år. Og jeg siger et år. Ja, det er også, igen, det der med unge mennesker, et år er rigtig meget, hvis du er 16 år gammel. Og det er det bare altså, ikke, fordi prøv at corona, det startede for 2 år siden, og and now we're here. Præcis. Så det er sådan, det er virkelig ikke særlig lang tid. Mm. Og noget, jeg lagde mærke til fra day one nærmest, jeg startede med at træne, det var, at tiden gik fucking hurtigt, fordi nu er det chest day. Ja. Og så er det back day. Dengang kørte jeg bro split, nice. Ikke? Men sådan, nu er det push, nu er det pull. Ja. Og så ved, nu er det push igen. Mm. Du ved, tiden går bare fucking hurtigt. Det gør den virkelig. Når det endelig er din push dag igen. Hvis det er det, man godt kan lide i hvert fald. Og vi har chefen hernede i Norge, der prøver at være meget stille. Rav, du behøver ikke være så stille. Det er helt okay. Skal jeg have kaffe jo? Men ja, lyt til de her basics, og ligesom lad det danne en grobund for din viden, og så gå ud og følge folk på internet. Ja. Og vid, at du kan ikke bare på 3 måneder blive et based, uanset om du kører et lean gain, i anførselstegn, lean gain forløb, eller hvad det nu måtte være. Ikke? Ja. Altså, tid er din bedste ven. Mm. Altså. Men det er bare det, man ikke føler, man har noget af, når man er ung. Præcis. Og det er jo ikke, fordi man skal sidde her og det bliver fandme også mindet om at være på TikTok nogle gange, ikke? Man skal ikke sidde her og spille bagklog. Det er ikke det, handler om. Ikke. Fordi slet at man har været i præcis den samme 100%. Situation. Ja, ja, ja. Så er du i præcis den situation, hvor du tænker, fuck ja, jeg kan sagtens nå det her på 3 måneder. Mm. Helt fair, mate. Ja. Jeg forstår dig. For jeg var der selv. Ja. Men det er også derfor, vi siger det. Men ja, man skal se det lidt som værende den, der siger, prøv at høre, jeg vil ønske, jeg havde gjort det her, fordi jeg ved nu, at det havde nok givet mig mere. Nogle bedre resultater. Ja, præcis. For eksempel brosplittet, som jeg kørte i. Det er det. Måske de første 2 år, altså lang tid kørte jeg det med. Det var skrald. Det har jeg aldrig gjort, faktisk. Men, det er jeg glad for. Ja, og det man, men det man også skal være opmærksom på er, jeg fik jo fine gains, men det er jo fordi, at jeg stadigvæk lavede progressive overload, at de her andre ting, det var måske bare, jeg kunne bare godt have fået halvanden gang det igen. Det kunne optimeret, kan man sige. Jeg kunne optimeret halvanden 2 gange det jeg lavede. Så det handler ikke om, at det, du laver, ikke virker. Det handler om, at du kunne fandme få dobbelt så meget for den samme investering. Præcis. Lige præcis. Basically, ikke? Ja. Så ellers nogle final thoughts? Det kommer an på, hvad demographic er. Jeg tænker, den er en god bred for podcasten. Ja. Men bare sætte realistiske forventninger til sin træning, synes jeg er rigtig vigtigt. Og så faktisk det at kurere sit feed, synes jeg faktisk er rigtig vigtigt. Ja. Bare generelt også. Hvordan har du gjort det rent praktisk? Og nu er jeg meget hård og firkantet, vil jeg sige, men det er bare fordi, det er den måde, der virker for mig. Altså jeg går igennem alle mine følgere en gang i måneden, og hvis jeg ser personen og navnet, man kan sige, så kommer der nogle tanker omkring, hvad de har givet mig, og hvad jeg synes om dem. Hvis jeg ikke føler, at det giver mig mere positivt end negativt, og det er jo selvfølgelig på person til person, hvad man synes er positivt og negativt, klart. Men er der mere negativt end positivt, så unfollower jeg dem. Ja. Fordi jeg kan med 100% sandsynlighed finde en anden, eller jeg får præcis det samme positivt fra en anden person. Det er også derfor, jeg er gået, jeg tror, de sidste 6 måneder har jeg følger 120 mindre, tror jeg. Fordi det er så mange hver gang. Ja. Jeg har også meget svært ved at følge nye mennesker, fordi de skal virkelig. Altså jeg tror, jeg følger 220. Det synes jeg alligevel er ret mange, i forhold til, at det jeg ser er træning hovedsageligt. Ja. Altså, så 220 mennesker, der træner, så meget forskelligt vil der heller ikke være. Nej. Altså, kan man sige. Men det er 220 træningssider? Næsten, mere eller mindre? Ja, mere eller mindre. Så er der selvfølgelig noget personligt og så videre, men jeg holder den hovedsageligt til træning.
Men jeg vil sige, jeg tror, når jeg har snakket med mine klienter, som specielt når de har været omkring 16-18, også med min bror, som også er i den alder, hvor han er sådan, han kan godt, man kan godt mærke på folk, at de er bange for lidt at miss out, den her FOMO-følelse, men så alle andre følger dem, men hvis det... Så jeg får ikke den viden, eller hvad præcis, det er. Lige præcis, men igen, hvis det giver mere negativt end andet, for jeg hører rigtig tit folk være sådan, og så lagde den her person det op, det synes jeg var irriterende, hvor jeg var sådan, jamen så lad være med at følge det. Altså det er lige så meget dit ansvar, at lade være med at følge det, som det er. Man kan sige, jeg synes ikke, der er så meget ansvar på personen, der lægger det op, hvis det ikke er skadeligt. Nej, nej. Vi snakker med Fie Larsen, der lægger noget op, og har mange unge, klar. Man kan sige, følgere, der er meget skadeligt for dem, fair, 100% hun har ansvar. Men hvis du brokker dig over noget, en person lægger op, så er det dit ansvar, at lade være med at følge det. Klar. Altså, så det synes jeg, har hjulpet rigtig meget, alle dem, jeg anbefaler til, når de har så gjort det, så er de sådan, hold kæft, hvor er det egentlig rart, ikke at se en masse lort hele tiden. Ja. Altså, og bare få sådan en sådan stab, hvor sådan, det var heller ikke så fedt. Han er også lidt bedre. Alt sådan noget, sådan i løbet af dagen. Der siger du netop det, jeg tænker lidt på, det der med, at hvis du ser en fitnessgut eller gutinde, og tænker, gid jeg så sådan ud, og det bliver til negative tanker, så er det et tegn på, at du skal unfollow. Eller præcis. Hvis du ser en person og tænker, fuck, han eller hun er stærk. Hvorfor er jeg ikke så? Altså, hvis det giver negative tanker med det samme, unfollow. Præcis. Der er ikke noget, men der er ikke noget værd i at tvinge sig selv til at følge den person. Altså, så meget mister man heller ikke. Der, jeg tror, rigtig mange mennesker lægger rigtig meget i det der med at følge, og der er bare ingenting i det. Altså, man op i hovedet tror man, det er sådan, shit, hvad tænker personen og et eller andet. Specielt hvis det er personlige ting, det er fuldstændig ligegyldigt. Altså, sådan, det er det virkelig. Og hvis du, igen, i sådan en situation skal man tænke på sig selv, så hvis du føler mere negativitet ved at se en person, hvis de er store eller stærke eller et eller andet, rigere eller hvad fanden det nu er, så bare unfollow i stedet for. Altså sådan, du har sikkert 100% en anden, du følger, som giver dig noget positivt i stedet for. Inden for det samme måske. Inden for det, jamen lige præcis, inden for præcis det samme. Så rulle følgerne igennem, og hvis det første, man tænker på, eller hvis du kører bare dit feed igennem, og du ser en eller anden video fra en, og det ikke er første gang, du tænker, hvorfor ser jeg ikke sådan ud, eller hvorfor er jeg ikke så stor, eller hvorfor er jeg ikke så stærk, eller hvorfor er jeg ikke så rig, eller hvad end det nu måtte være, unfollow. Ja, eller i hvert fald tænke en ekstra gang om det man skal blive ved. Ja, præcis. Klar. Præcis. Cool. Lidt et tidsspring i forhold til træning. Sådan noget. Jamen, hey. Awesome. Det er fucking fedt. Mate, tusind tak, fordi at, du gad at være med i jamen, min lille tak, podcast her. Jamen, tusind tak, fordi jeg fik lov til at være med. Hvor kan vi finde dig henne? På de sociale medier? På Instagram og TikTok, tror jeg. TikTok med i fremtiden. På sådan. Kjeld G. Fit på Instagram og på TikTok, tror jeg. Mm. Det tror jeg. Jeg er også på YouTube, men der oplever jeg sgu ikke så meget. Men Kolde var Kjeldgaard der, hvis det er. Der er også noget træning og sådan noget. Det er lidt mere nørdet. Det er meget hyggeligt. Og sådan så. Det var sådan, vi mødte hinanden. Det er rigtigt. Via YouTube. Det er rigtigt. Det er fandme mange år siden. Det er rigtig mange år siden. Men om ikke andet, alle Olivers sociale medier vil stå i beskrivelsen, hvis I skulle have lyst til at gå ind og følge ham. Han deler sindssygt meget godt. Og selvfølgelig, husk at støtte Naturlig Atlet. Og ellers er der ikke andet at sige end tusind tak, fordi at I lyttede med. Og tusind tak, fordi du gad at gæste podcasten. Det var så let. Og vi lyttes i næste afsnit. Sheesh. Peace. Nice. Stop.